Hejløjse folkens. Og skal lige mikrofonen ned, og velkommen til min lille let's play her, episode 1 af Payday. Og ja, det er et spil jeg har fundet, som var på tilbud. Og derfor tænker jeg, hvorfor ikke købe det? Og nu starter vi. Det her spil går ud på, at man laver et indbrud, og eller en bank, og så skal man så gøre en hel masse inden politiet og noget kommer, og man skal prøve at gøre det så stille som overhovedet muligt. Og så skal man så skynde sig at gøre alt muligt. Jeg har fået larm, og jeg slet ikke skudt nogen endnu. Men så kan politiet komme, og politiet er ikke kommet nu. Men det er fordi, at de ved åbenbart ikke. Det var lige et overvågningskamera, jeg lige slået ned der, for at sikre, at vi ikke bliver nakket med det her. Og nu kommer politiet, som vi kan se. Politiet er lige kommet nu, og det er fordi, at der er nogen, der har tilkaldt politiet. Og hvis vi finder ud af, hvem der har gjort det, så smadrer vi dem. Nej. Og så er der mange, der siger, at det er voldeligt, det her spil. Ja, yeah. Men det er sjovt. Så det er jeg sådan set meget ligeglad med. Og det er på tilbud nu, så hvis... Ja, jeg ved så ikke, om det er på tilbud, når jeg lægger den her video op. Så nu kommer der nu er der kommet security, og det er sådan nogle SWAT, ikke bare almindelige politimænd. Nogen der kan lidt mere finde ud af det end bare de der politimænd der. Og man kan enten vælge at blive skudt, eller kan man også blive... Der er sgu da ikke nogen sniper. What the fuck, hvorfor er der ikke nogen, der går herind? Det kan jeg godt lide. Jeg skal seriøst bruge noget hjælp herinde, mand. Dø nu for helvede. Kom dog herover. Hvad fanden er hun der? Sådan en fanboy, der kommer løbende der. Jeg vil have dit autograf, mens du spiller. Oh shit. Oh shit, man. Der var jeg tæt på at dø. Der er en security-vagt. Han skal bare dø. Din. Nå, der er allerede en derovre at lege med den. Kan du finde ud af det, var klovnemand? Og vi har klovnemasker på i dag. I dagens anledning. Og det har vi simpelthen, fordi at i dag, der er det dronningens fødselsdag. Nej, det har vi simpelthen, fordi at min far har fødselsdag i dag. Og hvis jeg skulle røve en bank, så ville jeg helst have en klovnemaske på. Nu er det ikke lige fordi jeg går og røver bank, fordi at jeg er ikke gammel nok til at røve bank. Jeg er kun 13 faktisk kun. Så jeg er slet ikke gammel nok til sådan noget. Og jeg har lige startet den der Asmis her. Og det har faktisk lige lavet den for et par sekunder siden, så jeg skulle ikke... Der er ikke noget kommet nogen spørgsmål, for jeg har faktisk ikke engang fået den uploadet helt endnu. Ikke nogen skud.
Jeg har ikke nogen skud tilbage. Oh my god. Der sidder en sas hernede med en guide der i vinduet. Han kan godt lide tofu. Hvad fanden er det? Han er bare bundet. Nu kommer de ind for husene. Hvad fanden i helvede, nu er der en dernede. Det er ikke godt. Nå, men vi bliver nødt til at takke af for den her episode. Vi ses. Hvis I gerne vil have mere, så læg lige en kommentar. Vi ses.